Vi laver træning om til næste sæson. Og jeg tror også, Thomas, du har rigeligt andet at se til dit liv. Det fornemmer jeg sådan, ligesom uden at vi har talt særlig meget om dit privatliv eller noget som helst. Men jeg fornemmer ligesom, at der sker en hel masse ting, og der er sket meget det år her. Ja. Uddannelses, eller ikke uddannelsesmæssigt, jobmæssigt eller nogle andre ting. Så jeg tænker, du har masser af andet at bruge tid på. Det er der ingen tvivl om. Jeg har været rigtig glad for tre ting i min træning. Nu skal jeg simpelthen huske det. Det er dit musik. Ja. Og du synger til musikken, og du gør det helt uden sådan at blive rød i kinderne, for det vil jeg gøre. Jeg synger kun næste dag, det er i bilen, når jeg er alene. Så er det dit altid smittende humør. Altid glad. Altså nærmest som om man tænker, ah, slap lige lidt af, ikke? Altså, det er udansk at være så glad hele tiden. Og så er det, nu har jeg selv deltaget i en træning mange gange, hold kæft for den grundige. Altså får man forklaret noget, så får man det forklaret sådan, så jeg nærmest kan vågne om natten og sige, hvad var det nu det benarbejde? Fordi du gentager det så mange gange, men man forstår det også. Når jeg nogle gange har ageret træner, ikke særlig god til at være træner, så er jeg alt for tjusket med det der. Fordi, ja, en gang det er jo rigeligt. Men nogle gange skal man have det rigtig mange gange. Det er du rigtig god til. Det kan jeg godt lide. Men nogle gange kan man godt blive en smule tålmodig, især i min alder. Men jeg kan godt se, at man skal have det lidt mange gange. Tre hurtige ting. Jeg er rigtig glad for, at du har været her. Tag et tur ned i Sydsjælland og oplev det. Så i dag er sidste gang. Der bliver ikke noget på tirsdag. I må gerne komme og spille, men der bliver ikke noget træning. Det er sådan, at I må gerne komme og spille. Skal jeg også lige sige, hvilke ting noget, eller? Ja, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Nej, men nu har jeg lige har alle sammen samlet jo. Nu har jeg lige sagt lidt til de små, bavianer. Men det har været en fornøjelse. Fornøjelse at komme her et år. Jeg kan stadig huske den gang, jeg trådte ind der i hallen første gang, og man ikke kendte nogen af jer. Og så det der med ligesom at have, lige, hvad det hedder, have været her et år, hvor man ligesom begynder at kende jer hver især, og vide, hvem der er, og hvem der snakker, og hvem der ikke snakker så meget. Og det har bare været en fornøjelse. Det har været en fornøjelse, selvom der har været en lang tur ned, det er der ingen tvivl om. Så har jeg glædet mig til hver tirsdag. Fordi til hver dag, der sidder inde bag mit skrivebord og hamrer i tastatur og skriver lange rapporter. Så det der med at kunne komme herud en gang om ugen og spille lidt med jer, og stå og råbe lidt af jer, og hygge sammen med jer. Det har simpelthen det har været en fornøjelse. Så det vil jeg komme til at savne rigtig meget. Rigtig, rigtig meget. Så det har bare været en fornøjelse. Skal jeg tage det fælles foto? Inden for 19. Alle sammen derhen.